Velkommen til dagens video. Vi starter igen lidt tidligt ud her fra morgenstunden af. Klokken den er 06:24, og jeg står op her for en lille times tid siden sammen med min kæreste. Hun er lige taget ud af døren og er på vej hjem på hendes arbejde i Vejle. Og så tænkte jeg, lad mig da bare lave en vlog i dag. Jeg vil tage jer igennem den dag, som den ser ud i de her tider. Jeg er stadig lidt ramt af det der noget, som vi ikke snakker om. I hvert fald på arbejdsfronten, og dagligdagen ser jo ikke 100% ud, som den har gjort for, lad os bare sige, et års tid siden. Men jeg skal nogle forskellige ting i dag. Blandt andet skal jeg forberede en række YouTube-projekter, som jeg har tænkt mig at optage i fremtiden. Det kommer til at være noget, som strækker sig over længere tid, og det vil jeg lave de indledende optagelser til i dag. Så det kommer til at være sådan lidt et eksperiment, udfordring, noget. Ja, jeg tænker, at jeg lige kan snakke meget mere om det senere på dagen. Nu skal vi i hvert fald lige i gang. Jeg mangler lige lidt mad i kroppen. Og så skal jeg have mig en kop kaffe, og så skal jeg faktisk vise jer noget nyt, vi har fået her i lejligheden. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our faces are done. Havregryn starter lige med at spise, og så skal jeg nok lige vise jer, hvad vi har fået lige bagefter. Noget, vi har manglet i den her lejlighed i et stykke tid nu, synes jeg. Oh, the good times just begun. Ja, det dufter fame godt. Det er altså bare en god kop kaffe. Det er sådan lidt rart, fordi at det er egentlig begrænset, hvad jeg føler, vi mangler her i lejligheden efterhånden. Det begynder sådan nogenlunde at spille rimelig meget, synes jeg. Også vi har fået lidt mere op på væggene, og vi... For mig gør det i hvert fald sindssygt meget, det her med, at man får en kaffemaskine, som kan lave en god kop kaffe, så man ikke nødvendigvis er afhængig af, at man altid skal drikke filterkaffe. Fordi jeg kan godt lide at kredse lidt om kaffen. Det ved I jo måske nok, og jeg kan i hvert fald godt lide at få en god kop kaffe en gang imellem. Jeg skal snart have lært at lave mønster i mælkeskummen. Det ser fandme sejt ud. Jeg vil gerne kunne lave sådan en lille blad, eller en due, eller hvad fanden man laver. Dagen i dag bliver nogenlunde afslappet og nede på jorden. Det eneste, jeg lige tænker, jeg har på programmet, jeg snakkede om det tidligere, jeg skal lige have sat gang i nogle videoer. Så skal jeg have gået mig en lang tur, og så skal jeg have læst i en af mine bøger. Jeg har en masse bøger, som jeg har fået begyndt på, som jeg ikke har færdiggjort. Jeg havde faktisk sat mig for her i 2020, at jeg ikke ville begynde på en bog uden at færdiggøre den, fordi at jeg er så dum til at begynde på alt muligt, og så når jeg halvvejs ind i en bog, og så glemmer jeg den. Ikke nødvendigvis, fordi jeg ikke synes, den er spændende, men jeg glemmer den bare, at jeg har den liggende. Og så begynder jeg på en ny en, som jeg synes er spændende. Og det ender bare lige pludselig med, at man er i gang med 8 forskellige bøger. Og det er ikke så godt, fordi så kan man sgu ikke finde hoved og hale i noget som helst. Og så kan det faktisk godt være, at jeg senere i dag modtager et ret interessant opkald, som potentielt set kan give mig noget arbejde i fremtiden. Men altså, nu har jeg fået mad, nu drikker jeg lige min kaffe. Og så skal jeg altid ud og gå en tur, og jeg tænker, at jeg går en god lang tur i dag. Jeg bliver sådan helt rolig af at bevæge mig. Og forresten, når vi er inde på kaffesnakken, så er der rigtig mange, jeg har spurgt ind til denne her. Og det kan jeg godt forstå, fordi den er hamrende lækker, og jeg bruger den næsten hver evig eneste dag. Det hedder en Chemex. Det er altså smart, fordi man smider bare lidt filter op på toppen, og sin kaffe i, og så kan man altså hælde... Ja, kaffe direkte fra elkedlen ned over det. Jeg mener, at den cirka koster 300-400 kroner, og hvis du har lyst til at købe den, så er der link hernede i beskrivelsen til den. Det er ikke, jeg har aldrig været herude at gå før ved Odinsbroen i Odense. Mega flot. Jeg fik det anbefalet af en veninde. Dejligt. Lidt meget larm, men altså... Må man bare komme lidt før op. Så er jeg kommet hjem efter min gåtur. Jeg gik alligevel 10 km i dag.
Det er faktisk det længste, jeg er gået herhenne i Odense, siden jeg flyttede herhen. Så det var en dejlig frisk tur. Det tog også små 2 timer for mig at gå det. Jeg stoppede op lidt undervejs og tog lidt stories på Instagram. I kan følge mig på Instagram. Frederik Kuhlenbach. Ja, og så gik jeg en rute, som jeg ikke havde gået før faktisk. Så det var egentlig også lidt spændende. Lad mig lige snakke nærmere omkring de her projekter, som jeg har tænkt mig at uploade her i fremtiden på den her kanal. Jeg føler, den er lidt våd, den her. Så det er på i stedet for. Jeg kan rigtig godt lide at udfordre mig selv. Det har jeg tænkt mig at lave en lille serie ud af her på YouTube. Jeg tænker mig at finde ud af, hvordan jeg reagerer på forskellige ting. Og som den første video, der har jeg tænkt mig at gå 10 km hver dag i 14 dage. Og se, hvad det ligesom har af betydning. Jeg tror, jeg kommer til at være lidt udfordret af det, fordi jeg er kun vant til at gå de her 5, 6, 7, 8 km om dagen. Så det er nærmest en fordobling af kilometer hver dag, plus det løse. Jeg går jo også til alle mulige andre forskellige ting. Altså, det var jo nemt nok for mig at gå 10 km i dag, men jeg tror der, hvor det bliver udfordrende, det er, når man skal gøre det hver evig eneste dag. Også selvom man har andre planer. Det er jo ikke som sådan udfordrende at gå 10 km om dagen. For nogle er det måske, men for mig vil jeg godt kunne gøre det. Det har jeg jo lige gjort. Der hvor det bliver interessant, det er jo, når man skal gøre det vedvarende. For mit tilfælde 14 dage. Fordi der kommer til at være nogle dage, som er ekstra travle end andre. Og så skal man altså bare op og gå de her 10 km. Og det er jeg ret interesseret i at se, hvordan det kommer til at gå. Jeg har også planer om at lave en video, hvor jeg prøver at meditere i 14 dage. Fordi at meditere, det er noget, som jeg faktisk enormt godt kan lide. Men som jeg bare er virkelig dårlig til at få gjort. Og på den her måde, så kan de her 14-dages eksperimenter, som jeg laver til jer, også være sådan en motivation for mig selv til at komme i gang med de ting, som jeg faktisk gerne vil gøre noget lidt ved. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at høre fra dig som ser, hvad du tænker om den her idé. Skriv en kommentar hernede i kommentarfeltet, også gerne med idéer til, hvad jeg ligesom kunne lave på den her periode af 14 dage. Forestillelses følger, den første kommer jo så om cirka 14 dage, når du ser det her. Halv 10, og her klokken 10, der har jeg premiere på en video på YouTube. Og så vil jeg lige læse lidt i den her bog, inden da. Det er en, jeg er i gang med. Jeg har faktisk læst den før, men jeg er begyndt at genlæse nogle bøger. Og det jeg så gør, det er, at jeg så streger under og laver nogle noteringer her på forreste side. Og på den måde, så husker jeg altså meget bedre, hvad jeg læser. Så jeg tror fremadrettet, så prøver jeg at læse en bog hurtigt færdigt. Det kan jeg godt lide at gøre. Og bagefter så, hvis det er en af de ekstra gode bøger, så tager jeg den altså og går lidt mere dybt med den og streger lidt under og hygger omkring. Det gør jeg lige i 20-25 minutter, og så sidder jeg klar til at chatte med dem, som venter på at se min video, som har premiere her lige om et øjeblik. Så er videoen premiere om 1 minut, og jeg sidder klar til at chatte med de folk, der sidder her i kommentarfeltet. Vi nåede lige at komme op på 100 mennesker, som kiggede med på samme side. Det synes jeg faktisk er ret fedt. Også i forhold til folk, de kommer og går på videoen. Der er nok ikke alle 100 mennesker, der ser den færdig. Men det er ret sejt, synes jeg. Det er vist ny rekord. Men jeg har heller ikke prøvet at lege så meget med premiere muligheden endnu. Det kan være, at jeg gør det i fremtiden. Jeg synes i hvert fald, det giver god mening her i de her medvideoer, hvor jeg ligesom kan chatte lidt med jer imens, eller hvis I har nogle spørgsmål yderligere, som jeg ikke har snakket om i medvideoerne. Nu vil jeg lige sidde og skrive lidt på en video, som jeg tænker også at lave i fremtiden. Der er jo meget af sådan noget idéudvikling og sådan noget med de her videoer, mere end man lige tror. Der er rigtig meget, som jeg tager på impro, særligt når jeg laver vlogs, som for eksempel nu, så har jeg jo ikke siddet og skrevet det her ned, som jeg sidder og snakker om nu. Men nogle af de andre videoer, jeg laver, det kræver altså lidt forarbejde på noget idéudvikling. Og det kræver lige, at jeg planlægger lidt og skriver nogle ting ned, og nogle gange er der også nogle særlige ting, jeg gerne vil komme ind på. Nu vil jeg lige sidde og spise lidt frokost. Jeg har bakset igennem noget idéudvikling på den video, jeg snakkede om.
Jeg har lige holdt et lille telefonmøde med en gut her fra Odense, som var enormt interessant. Jeg skal til et møde om ikke så forfærdeligt længe, tror jeg. Det åbner op for potentielt set noget arbejde i fremtiden. Så det er enormt fedt og enormt interessant. Og så er det hammerende fedt at få et opkald fra en, man ikke kender, som har et eller andet form for jobtilbud. Det synes jeg faktisk er ret cool. Og det er jeg lidt stolt af faktisk, at folk hiver fat i en, fordi man bare har en eller anden tanke, man muligvis har et eller andet at vide på. Og hvis det bliver sådan noget, så skal jeg nok opdatere jer omkring det. Men vi aftaler at mødes på et tidspunkt i den kommende fremtid, og så ser vi på det derfra. Nu vil jeg igen hoppe ud af døren. Så vil jeg lige ned med det der skrald. Og bagefter så skal jeg mødes med min ven Philip. Han har spurgt, om vi skal ud og gå en tur i dag. Det er jo meget belejligt, når man er ude og gå langt her til morgen. Men jeg har aftalt med ham, at vi går en lille tur. Og så kunne det være, at vi måske lige skulle have en lille øl. Det tror jeg, jeg vil foreslå ham. Jeg kunne godt lige drikke en bajer. Det har været en god dag i dag. Vi har fundet vores bajer. Hej Philip. Hej. Jo. Skål. Skål. Vi fortsætter vores lille vandring her i Odense. Lige nu er vi ved Eventyrhaven. Så er der kaffe. Værsgo. Lækkert, tak. Nå, Philip han er taget hjem, og jeg er lige ved at bage mig nogle pizzasnegle hernede i ovnen, som I måske kan se. Det er det aftensmaden står på i dag. Jeg tjekkede lige for sjov inde på min sundhed-app, inde på min telefon. Og der står, jeg har gået 17.300 skridt i dag. Det er rimelig mange skridt, synes jeg selv. Det er mega godt. Det er mega rart at få have været ude og bevæge sig. Det kan jeg virkelig mærke i min krop, at jeg er meget mere rolig og afslappet. Om et lille øjeblik, så kommer min kæreste hjem fra arbejde. Klokken den er snart 5:30. Og så skal vi til at spise os noget aftensmad. Og så skal vi ellers bare slappe af og hygge os resten af aftenen. Og jeg tænker, det er et godt tidspunkt at slutte dagens vlog af på. Håber I har kunne lide at se med. Det her har været en dag i mit liv, hvor jeg egentlig har lavet det, som jeg laver allermest dag. Går, læser, arbejder lidt på nogle videoer, og måske er sammen med nogle af mine venner. Det var jeg i dag her til sidst med min kammerat Philip, som også bor her i Odense. Det har endnu en gang været en fornøjelse at lave en video til dig. Jeg håber, du har kunne lide at se med. Hvis du har kunne lide videoen, giv den et like, smid en kommentar. Og så vil jeg læse den og glæde mig til det, hvis du har tænkt dig at gøre det. Og ellers ses vi igen. Til næste video. Kan I hygge jer alle sammen derude? Hej hej.